Ja, du er live her hos Copenhagen Sundays. Yes. Lukas Lea er FC København nu. Hvorfor? Fordi de ville mig ekstremt meget, og jeg havde en god mavefornemmelse ved det. De var så vedholdende i deres interesse, og til sidst så kunne jeg sgu ikke sige nej. Altså, jeg glæder mig helt vildt. Så FCK kan snakke en dansk landsholdsspiller hjem fra Italien? Nej, det har ikke kun været snak. Altså, der har været en masse ting, som har vægtet, at jeg har valgt at tage hjem på nuværende tidspunkt, og jeg glæder mig ekstremt meget. Lukas, når du at blive nervøs i dag over, om det falder på plads, eller ja, hvordan oplevede du det hele? Nej, jeg var ude i klubben i morges, snakket med direktøren, og har haft en god samtale med ham angående min fremtid. Så nej, jeg har ikke rigtig været nervøs. Okay. Hvornår begynder det her at tage fart, sådan tidsmæssigt? Det har sgu været lidt turbulent, kan man sige. Lidt op, og så noget lidt lukket, og så lidt åben igen, og lidt lukket. Og ja, FCK igen, de har strukket så langt, at de er virkelig gerne vil have mig, så jeg er rigtig, rigtig glad for, at det falder på plads. Lukas, det er jo en lejeaftale, men satser du på, at du kommer hjem sådan for alvor nu? Ja, det gør jeg. Så når FCK skriver, at visse betingelser kan gøre, at det kan blive en permanent aftale, så håber du, det bliver en permanent aftale? Ja, det er jeg sikker på, at det nok skal blive. Og hvad er din, hvis du kan gentage i forhold til, hvad er din hovedargument for at komme hjem? Er det fast spilletid og EM til sommer formentlig, eller hvad har du tænkt? Nå, men jeg spillede også fast i Genoa, så det var egentlig ikke det, der gjorde udslaget. Udslaget gjorde, at jeg gerne vil hjem og vinde mesterskabet og vinde titler med FCK. Det er en stor klub i Skandinavien, og igen, i og med, at de viste, at det ville have mig så meget, så er det sgu svært ved at sige nej. Har interessen været der før det her vindue? Ikke hvad jeg kan huske af. Lukas, kan du uddybe, hvordan det er, at FCK har vist meget, at de gerne vil have dig? Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men det var meget tidligt vinduet, og så er det bare stået på i stort set hele januar. Der er jo sket rigtig meget i FC København det sidste stykke tid. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er super godt. Du kan se, hvor meget de har oprustet og prøvet at optimere i forhold til at gøre tingene endnu bedre hele tiden. Og det passer sindssygt godt til min mentalitet. Det var det, jeg var træt af i Genoa. At man ikke hele tiden prøver at lægge lag på lag. Og det kan du se, at FC København de har gjort. Rent logistisk, har du fundet et sted at bo? Der er et Facebook-opslag fra din svigerfar, der er gået lidt viralt. hvad er status der? Jeg var på vej ud i klubben sent i aftes her. Og så jeg så det her opslag. Og så skrev jeg til ham, hvad han havde lavet. Så skrev jeg en lille smiley til ham, at han skyldte nok lidt god vin på et eller andet tidspunkt. Og så skrev han tilbage, at den tog han på sin kar, hvor han skulle nok købe, hvad havde lyst til den dag der. Men der er kommet noget ud af hans opslag så? Der kommer nogle... Det må vi jo se. Det må vi jo... Jeg må prøve at ringe til ham i morgen, når vi lige har fået lidt nattesøvn, og så må han ikke der komme et eller andet. Lige til sidst. Hvor skal du hen? Skal du hjem og sove hos familie nu, eller hvad rent praktisk kommer der til at ske? Ja, det vigtigste er for min søn til at sove her nu. Det har været en turbulent dag, og frem og tilbage, og få pakket en masse ting, og man kunne godt mærke på ham, selvom han kun er 4 måneder, der skete et eller andet. Altså, selvom han kun er 4 måneder, så kunne han fornemme, at vi skulle hjem af. Så nu skal jeg bare hjem og have noget søvn, og forhåbentlig frem til at sove. Det kan jeg godt forstå. Sov godt. Du siger til FC København, at det her mesterskab i år er rigtig vigtigt, også for dig. Hvor sandsynligt er det for dig, at du kan være med til at vinde guld med FCK i år? Nå, men den er stor. Der er 7 point op, så det er jo ikke... det kan sgu ikke gå stærkt i fodbold. Man får en god start i Aalborg på onsdag, og så kører med den. Velkommen hjem. Jo, tak. Tak. Ja, tak.